Hvornår var det første? Hvad ja, klassisk, hvis jeg lige må få jeres opmærksomhed, så vil jeg bare lige sige, at vi skal have en ny elev i dag, og han kommer her. Hey girl, I came up in this party, time to twerk. She twerking. I came up in this party. Ej, hvor er det gode, det er virkelig godt. Men
Hvad, er I et hold, og I et hold, eller hvad? Ja. Hvor er Tobias egentlig hen? I dag skal vi have om dyrelyde og hvad dyrene de siger. Og der er garanteret nogle af dem, I kender. Katten her og pindsvin og måske en fugl, tiger og så en iller hernede. Så vi kan prøve at starte med Anders. Kan du huske, hvad en kat den siger? So wake me up when it's all over. Ja, det kan godt være, at vi kan komme lidt, lidt nærmere. Niklas, hvad med dig? Det ved jeg ikke. Du ved ikke, hvad en kat den siger? Nej. Det. Så har vi faktisk ikke flere dyr tilbage, men illeren. Det er noget, jeg ikke forstår. Ja. Hvad siger vi om den? Jeg tror, den siger... Godt, vi skal have blandet det her natriumacetat, og det gør vi ved at blande eddikesyre og natriumhydroxid. På ionform, der kender vi den godt. Vi har acetationen her, syreionen her, natriumionen her og hydroxidionen her. Er I med? What? I know. Yeah, it's coming. I want you to stay. I just came to say hello. Kasper, du kommer for sent. It's too late to apologize. Hvad siger vi om det? Jeg tror, den siger... Hvem ringer til mig med et hemmeligt nummer?